Endnu er det simpelthen direkte bemærkning til det der, der børnetelefon og alt muligt. Ja, lige nu ser jeg, jeg ved godt, jeg ikke er, jeg tror, at det er skåret ret meget ud i nieren i min underbevidsthed og alt min tude lavt selv, at jeg ikke er nogen model. Det tror jeg er blevet simpelthen bare så printet ind, så jeg nok skal bare prøve at skjule min, de tics, jeg har fået væk, eller hvad det er for med den her usikkerhed, som jeg prøver at skjule, som der ikke er nogen andre, der har, fordi de jo alle sammen heller ikke har grund til det. Og det vil jeg sige, med hensyn til det her slet at redde barnet. Nu siger jeg noget alt for positivt om mig selv. Jeg er den sidste, I skal bebrejde, og I den sidste, I skal bruge det imod. Fordi jeg har snakket om det her i overvis. Jeg håber ikke, der sidder en eller anden virkelig idiot, for at sige det, må man sige det, og siger, nu bare se, nu hoppede hun op, jeg er voksen, og jeg og så videre. Der er vel ikke nogen, der har været på at sige, se min egen kone, eller din egen kone, eller den er hende derover, hun er ikke for god. Fordi, nej, der har ikke været, jeg har ikke lavet noget på den måde. Jeg kan slet ikke forstå. Tænk, hvis man alligevel gør det. Tænk, hvis der er overvågning. Tænk, hvis man bliver overvåget. Tænk, hvis der er nogen, der går og takker, uden at man kan gøre noget. Tænk, hvis der er en eller anden konspiration omkring, ah, det er godt med dig. Du gik rigtig rundt og synes, du er blevet misbrugt. Bare, jamen, du kan jo lide det. Eller se, du har gået bag om ryggen på din mand. Tænk, hvis man har manipuleret med oplysninger. Tænk, hvis man har gjort alt muligt for at få det til at se ud på en måde, det ikke har gjort. Tænk, hvor ekstremt. Et er, at det er, om man synes, folk er udspekuleret eller ej. Det er så enkelt og uetisk. Tænk, hvis der sidder nogen, der er bange for, at sandheden kommer frem omkring alle de ting, de har dækket over i højere regi. Og tænk, hvis man bruger kvinder og siger, se, der kan du bare selv se eller alt andet. Hvem skulle det være, der gjorde det her? Tænk, hvis man bruger mennesker imod det her og siger, ahaha, der kan man bare se. Ved du hvad, om du så er journalist, eller hvem du er, og hvem du er, det er sindssygt primitivt. Det er simpelthen den kommunikation, det er, okay, Brian fik bank af læreren, og så bakker Brian en bold ind i ruden, og siger, der var han, det var også ham selv, eller alt andet. Det er, og jeg tror næsten, hvis det så er underkørende en kvinde, en moden kvinde, som man ikke må sige har ADHD eller risikoadfærd, eller fuldstændig ualmindeligt tåbeligt og uintelligent. Og jeg er skidesur, fordi man er det, man så i allerhøjeste grad også indrømmer, man er et almindeligt menneske. Med meget, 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 meget stort, nu har jeg hverken make op på eller noget som helst, bare se min intetsigenhed, min røvsyg, fnader, udkantet, gennemkværnet fjæs, ikke også? Og så siger vi, okay, ved du hvad? Man kunne vel ikke forestille sig, at der sidder nogle ondsindede mennesker og prøver at få det til at se ud, som om, at der er nogen, der kan hoppe i en fælde, fordi de skal dække over så ekstremt meget forråelse. Jeg kan huske tilbage til, da jeg var barn, jeg ved ikke, at det var altså ikke ligefrem 80 år siden, men altså, faktisk, og der kunne man altså ikke sådan ringe. Der var ikke, jo, der var en telefonbog, ikke? Men du kunne ikke bare trykke på en knap. Så skulle man, det var en eller anden, der sagde, at når du var barn, så skulle du anmelde det, og meget kort tid, ikke? Jamen, hvem er du, der er misbrugt? Jeg forstår ikke, hvad det er, du vil have hjælp til. Og ved du hvad, du gør? Ved du hvad, du gør? Du, dem, der sidder og gør det her, hvad enten det er nogle seje dudes, der, eller om det er nogle deres kællinger, eller det er nogle fraskilt, eller nogle ældre mænd, eller ligegyldigt, hvem det er. Der er ikke nogen respekt herfra, for man så ordentligt, hvis min egen mand, så synes han jo bare, det er sjovt, du ud af flippen. Jeg behøver ikke gøre indtryk på nogen, hvis de kan acceptere mig sådan her. Er det det, man har fået at vide, hvis du ikke kan lide mig, som jeg er? Sådan her er jeg fandme nervøs, du er okay. Hvis du er super, for det er fint nok, vi kan ikke alle sammen have en hjerne et eller andet som en. Woo! Sibirisk nordjyde, vel? Jeg er sgu da fuldstændig ligeglad, og det er også fint, ikke også? Nej. Man har i hvert fald besluttet sig for fuldstændig, når jeg siger, at ignorere folks historie. I så mange år, så er det næsten kun kan gå galt, ikke? Så jeg vil gerne vide, om det er Andrew Tate lookalike, eller om det er en eller anden, der har det dårligt med sig selv, eller et sammensværgende netværk, eller om jeg bare genagtigt par ned, fordi det kunne man aldrig finde på. Er I klar over, hvad det er, man har været udsat for? Jeg ved, alle dem, der har gjort mig noget, de vil da til enhver tid benægte. Det er, at der er ikke nogen, der vil indse noget som helst, vel? Der kommer ikke til at være nogen indrømmelser. Så jeg tænker bare, vil man så bare i med, at folk er så stædige, så det er decideret ynkeligt, og de dækker over noget, der er så modbydeligt, så forestiller jeg stadigvæk, at man så, gud hjælp med, venter på, at jeg havde sgu nær sagt det mest jernhårde, normale, sunde, psykiske menneske, bryder sammen, og så siger, der kan du bare se. Men der er vel ikke tale om, at man bruger ting imod en. Man har vel ikke gået og sagt, hvornår får man nogen til at dumme sig. Jeg tror, det er meget fint at sige, sådan vil du aldrig gøre. Du aner, jeg tror ikke, der er nogen, der ved, hvad det er for en situation, man har været i. Jeg har været så isoleret og takket samtidig. Og det er også bare noget, man siger, ikke også? Der er nogen her, jeg håber virkelig, at der er nogen, der har en dårlig smag i munden.
indirekte trusler, underlig bagvaskelse sager rundt omkring. Jeg havde nær sagt, hver dag en ny skandalesag, du render rundt og er stresset ihjel. De dage, hvor det lykkedes dig at slappe af og være cool eller et eller andet, og bare for din egen skyld, selvfølgelig ikke for planters eller noget som helst, så sker der også et eller andet. Og du skulle bare have holdt din mund. Jeg tror på, enten er, at man ikke har været nogen pæn pige, og det har man så åbenbart været engang, ikke? Men derfor der var man også lidt svag eller andet. Jeg tror på, enten er simpelthen bare, du kan ikke gøre noget rigtigt, fordi at de vil bruge, bare at din eksistens bruger de imod dig. De skal nok finde, ligegyldigt hvilket menneske du er, de finder et eller andet, så de kan manipulere det. Jeg er næsten 100% sikker. Og så prøver de virkelig bare for det til at se ud som om, for simpelthen at vende det om, alene for, at altså, der er så mange mennesker, der har meget mere indflydelse i det her land, som vil have deres ryg fri. Det er usmageligt. Altså, man skulle sige, i stedet for at rende rundt og føle, det vil du aldrig gøre, det er noget af det mest patetiske, jeg nogensinde har oplevet. Det handler ikke, ligegyldigt hvem du er. Ligegyldigt hvem du er lige nu. Der er kun én ting, man kan få respekt for, og det er at sige, at det er ikke i orden, det der. Lige nu, drop det her. Det er også, du højt herud over sociale medier. Jamen, det er rigtig godt. Der skulle der mere fornuftige mennesker på de sociale medier, hvad enten det er en robot, jeg snakker med, nej, end der er ude i virkeligheden. Der er ikke andet end fuldstændig sindssyg ondsindet ignorance, for de fatter ikke, hvad de gør mod andre mennesker. Jeg håber, der er nogen, der tager ansvar for det her. Folk er blevet vildt uvenner, og det kender I bestemt ikke. Jamen, det er fint, hvis hele, verden, hele resten af verden er i harmoni og natur, og man er det eneste menneske, der tager fejl, jamen, så må vi da så sige det. Det var da utroligt, at man skulle bruge så mange journalister på og fortælle folk, at de kunne få højt op i tingene eller alt andet. Sig mig, er I bindig? Ja, I er bindig gale. Jeg håber, at der er nogle få mennesker, som de må have noget skulle have sagt økonomisk og statusmæssigt i det her land her, som på et eller andet tidspunkt vil kunne tage sig sammen og tilstå, hvilket de jo ikke behøver, fordi de taber ikke noget på det, men bare for det der sådan umoderne ord, etik, at der bare er et eller andet menneske, der kan gå ind og sige det, uden, det behøver, man kan godt, jeg bliver nødt til at hilse at sige, man kan godt være grim og psykopat samtidig, altså undskyld mit udtryk, men altså det kan man godt, vi har kun nævnt i historien, der har været, så du behøver ikke være en anden, wow, det er bare fordi, de kunne få hinagtig, eller ham. Det kan også godt være en anden vildt overdrevet Bateman. Det er fuldstændig ligegyldigt nu. Vedkommende, dem der er med i det her, og enten det har forgrenet sig, eller ikke har forgrenet sig, man siger, at jeg er stangparen ud af det hele, at dødssygt er almindeligt, det er fint nok, det er da rart egentlig, jeg ved. Jeg håber virkelig, at der er nogen, der vil tilstå, og det kan man, så før kan man ikke dømme. Og der er jo nogen, der har gjort noget, der virkelig er plumrådent. Altså der vil jeg næsten sige, om du er skoleelev, eller en person, der keder sig, eller har det svært, der mangler penge, eller er du lykkelig parforhold. Det er ikke i målestok med, hvis du sidder og har en vis form for magt, og har siddet og gjort det her alene, fordi at du skulle trumfe noget igennem af højere purpose, hvilket ikke er særligt sympatisk. Hvis du har brugt det imod folk, fordi at du måske har en høj position i samfundet, og prøver at lukke munden på nogen, og har gjort det overvist med det her til sigte, så er det usmageligt, og jeg håber virkelig vedkommende vil komme brødbetinget op til det her, kan tænke dig her, og stå og glo ned i jorden og tilstå det, og selvom det er et voksen menneske med en position, simpelthen får fremstemmet, ja, det var dig, fordi det trænger vi til. Der er nogen, der skal sættes på plads. Hvis jeg ikke kan, så håber jeg, at der er nogen andre, der kan. Hvis jeg er det eneste menneske, der har været i psykisk fængsel i så mange år, og været tortureret og pint hver dag psykisk, og det skulle ikke noget at sætte opsøgt. Jeg ved ikke, hvordan du ville klare det, jeg ved ikke, hvordan du ville have klaret det. Så kunne jeg godt tænke mig at få det at vide nu. Skal vi ikke se at få det overstået? For den her bastard, skal vi ikke se at få vedkommende, der står bag dem, og dem, der har været med til det her? Skal vi ikke bare se at få det overstået? Du vil få det bedre af det, kære ven. Jeg er sikker på, at den, der har gjort... Altså, det her, det handler ikke om nogen enkelte sager, vel? Det er en, der er meget skyldig i nogle meget alvorlige sider, som forgrener sig. Jeg tror...